Vi har startet en designvirksomhed, der hedder Usebla. Jeg tror, jeg altid har haft en idé om, at jeg gerne vil undersøge, om den måde at arbejde på, altså selvstændigt, passer mig bedre, end at skulle, hvad kan man sige, passe ind i nogle meget firkantede rammer i en, måske en regulær virksomhed. Så selv motivationen for det er ligesom at prøve kræfter af med det her, at være den, der tager alle beslutningerne selv.